den 1. august. Og det er Ida Mathilde-sejladsen. Og vi er på vej direkte mod Nordrøse. Og det er blevet dansk sommervejr igen. Og Jens Jensen kan det også være sejlet med. Det er lidt havnemanøvre i industrihavnen. Jordbærtærterne, ikke? Det er det, Jo. Og masser af kaffe og sodavand. Så skal vi se, hvornår vi går ind i stolperne her, fordi hun begynder at blive lidt sent i den der har bordpinden i sin hånd. Det er jo også det, det der med, hvor tæt kan man komme. Ja. Altså, hvor meget kan vi, hvor hurtigt kan den? Hvor hurtigt kan man få den til at dreje? Ja. det får vi se nu. Ja, det gør vi. Det gør vi faktisk. Men jeg kan det sådan egentlig, at vi skal have på vores gamle dage. Selvfølgelig. Hvad er det? Nå ja, sådan en autocamp. Det er simpelthen Karl Alberts største drøm. Det er hans største drøm. Det er simpelthen på en autocamp. De andre, de må godt have deres Ferrari og deres ting og sager. Jeg skal have min hest. Og hvad de nu ellers kunne En hest. Vi bare have en hestetrailer, ikke? Ja, det er det. Hvor tit er du ude at ride? En hestebus. 2 gange om ugen lige er væk. Kan du selv tage dig ud? Ja, det kan jeg godt. Men du gør det ikke? Nej, men det kommer jeg til i efteråret, for så skal jeg også passe på sidst. Så skal din mor i efteråret. Det var Tina. Og det var Niel. Wow. Og det var Henrik. Jamen, hvem sejler du? Jamen, hvem sejler du så? Det er jo kaptajn Tilde. Vi drøner derude, der er virkelig gang i bølgerne. Halvvind. Vil jeg se, skulle du gå ud til den derude? Ja. Så vend du båden igen, skal Okay, så vend du skal så gang, du skal den vej der. Den vej over. Det vil sige, du... Ja, præcis. og så siger vi klar vending, tror jeg. Det kan vi klare at vende. Er I klar? Ja, den er klar. Du skal bare skubbe den meget over. Så. Godt. Helt over, helt over, helt over. Yes. Super. Bare god fart. Ja. Godt. Jeg er væk. Og